Så i dag har jeg lige fundet ud af, at Jon den skal spares væk. Man kan ikke spare Jon væk! I det øjeblik, der gik det op for mig, at jeg blev nødt til at gøre noget for at redde Julen. Det gik super godt med protesten. Der var kæmpe opbakning om det. Tusind tak, fordi I alle sammen mødte op til min strejke i dag. Jeg er så glad for, at I ville redde Julen sammen med mig. Hey, vil du ikke være med? Nej, tak. At du får ikke fra dig. Det sagde de også sidste gang. Der var især stor opbakning for IB-eleverne. Hej, hvad laver du? Jeg står og giver brunkage ud. Vil I have nogen? Ja, ja. Tak. For satan. Nej, det er Magnus igen. Ved du hvad? Så tror jeg nok, jeg kan huske dig. Sig mig, hvor gammel er det nu, du er? Nu, men nej, vi har et kæmpe problem her på Isbrande Gymnasium. Nej, nu, men jeg har ikke tid til det her lige nu. Julen bliver sparet væk. Nej. Hør nu efter. Jesus, altså, nej, julen bliver sparet væk, mand. Nej, jeg har ikke tid. Julen, hør nu efter. Hør nu efter. Julen, mand, han er en meget travl mand. Ja, han ikke? Jo, det er han. Men jeg kom på en rigtig god idé. Jeg har fået min første ven. Hun hedder Ame. Det her, det bliver bare så perfekt. Det er virkelig et julemirakel. Jeg har fundet en, der bare elsker jul lige så meget som mig, og det stråler ud af hendes øjne. Listen. They know what Christmas is about. You gave it away. Vil I ikke være med til at redde julen? Hallo? Hallo? Det var godt nok akavet. Vi kan ikke op. Vi fortsætter kampen. De kloge X-klasser, de måtte vel vide, hvad der skulle gøres. Det er mig, der har lavet din aflevering. Jeg tænker, jeg skal have noget for den. Jamen det kan vi nok godt finde ud af. Ja, altså den er jo 7 sider. Den er godt skrevet. Jeg tænker 200 kroner, altså i hvert fald pølsehorn af fredag. To år, jeg er altså to efter. Okay, 200 kroner, det kan vi godt sige. Kan jeg mobile pay dig, eller hvordan skal vi? Ja, det er helt fint. Det kan jeg godt. Bare, så. Yes. Jo, så er mobile pay. Yes, super. Oh yes, 12 til mig. Hej. Hvad laver I her? Der er ikke noget at se her. Ja, hvorfor er vi her? Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her. X-klassen laver ikke deres afleveringer. HF'erne laver dem. Bobben. I don't understand how does that make sense. Why they canceling Christmas for saving money? Nobody work on Christmas. Shh, listen. Men det vildeste, Lars, det er altså, at jeg har hørt, at vi skal have en jacuzzi. Seriøst? En jacuzzi. Nede på lærerværelset. Ej, så bliver det godt. Så skal vi have badetøj med hver dag. Og så får vi også chokolade for dyr, som vi har plaget om. Jeg ved ikke, hvor længe. Ej, er det rigtigt? Ja. Ej, det er altså good news. Det bliver godt. Ja. Det kommer måske til at koste et par kilo, men... Ja, pit med det. Og så ved eleverne ikke engang, at de 7 millioner, der skulle spares væk, dem har vi brugt på os selv, i stedet for at bruge dem på dem. Jamen, did you hear that? No. Bring it on.
talentløs i anden af. Fatter ikke noget som helst for det. Hvordan kan første G være bedre end anden G? Hvor svært kan det være? Tilt, panorering, zoom, altså... Og så lige midt i al min glæde, BUM! Så skete det! Hey, hvad sker der her? Sæt til min morfar, jeg har elsket den. Hello, you are speaking with Nerman Yeegan, and we are selling brown cakes. We're selling it at the lunch break, and it is next to the canteen. So it costs 5 kroner for one and 7 kroner for two. You are this shit. This is IB, and we're selling brown cakes to support the Christmas. Yo. Nå, men så må vi bare prøve igen næste år. Hvad lå du på? Har I så filmet en god julefilm? Ja! Men vi har alle de her sjove forklæder, vi sidder på, vi tænkte, vi gerne vil vise. Det skal bare være kort og kontant egentlig, fordi ja, der er mange indstillinger.